Hvem sagde, at man skal bruge meget for at forhindre aldring? For dem, der ønsker at nå 90 eller 100 år med sundhed og udholdenhed, er det nødvendigt at investere i en afbalanceret kost. En god kost kan være hemmeligheden bag at forsinke virkningerne af aldring. Folk er i stigende grad bekymrede over at kende de faktorer, der bremser denne proces, men de glemmer, at hverdagens susset i høj grad bidrager til at fremskynde aldring. Vi indtager en stor mængde fødevarer rige på kulhydrater, fedt og sukker, hvilket bidrager til fremkomsten af spiseforstyrrelser, højt kolesteroltal, fedme, blandt andre. En sund kost har magten til at bekæmpe de vigtigste årsager til for tidlig aldring, kaldet frie radikaler. Men hvordan bekæmper man dem? Det er nødvendigt at investere i fødevarer som korn, bælgfrugter og grøntsager, som giver de næringsstoffer, vores krop har brug for. Forlæng dit ungdommelige liv med disse 10 superfoods. Hej alle sammen. Ønsker du at holde dig ungdommelig og fuld af energi, selv når du når 65 og videre? I denne video deler vi 10 fantastiske superfoods, der ikke kun smager godt, men også kan hjælpe med at forsinke aldringsprocessen og styrke din krop. Lad os udforske, hvordan disse naturlige skatte kan være din hemmelige våben til at bevare et sundt og aktivt liv. Bær, naturens søde skat. Bær som blåbær, hindbær og jordbær er ikke kun en fryd for smagsløgene, de er også rige på antioxidanter såsom vitamin C, antocyaniner og flavonoider. Disse stoffer arbejder sammen for at bekæmpe frie radikaler, der kan forårsage cellebeskadigelse og fremskynde aldringsprocessen. Antocyaniner, som findes i blåbær og hindbær, har vist sig at kunne forbedre kognitiv funktion og hukommelse, hvilket er særligt vigtigt med alderen. Disse bær er også gode kilder til kostfibre, som fremmer sund fordøjelse og kan bidrage til vægtkontrol. Integrer en håndfuld bær i din morgenmad, smoothie eller som en sund snack for at få det maksimale ud af deres ernæringsmæssige fordele. Grøntsager, kraften i grønne blade. Spinat, grønkål, broccoli og andre grønne grøntsager er rige på vitaminer A, C, K samt folat, jern og calcium. Disse næringsstoffer er afgørende for at opretholde knoglestyrke, støtte immunsystemet og fremme sund hud og syn. Grøntsager som broccoli indeholder også sulforafane, en forbindelse, der kan hjælpe med at beskytte cellerne mod skader og inflammation. Ved at inkludere en bred vifte af grønne grøntsager i dine måltider kan du sikre, at din krop får de essentielle næringsstoffer, den har brug for til at forblive stærk og sund i alle livets faser. Nødder, sund knas til mellemmåltidet. Valnødder, mandler og andre nødder er fremragende kilder til sundt fedt, protein og antioxidanter såsom vitamin E og C. Disse næringsstoffer arbejder sammen for at styrke hudens elasticitet, fremme sund hårvækst og understøtte hjertets sundhed. Omega-3 fedtsyre, der findes i valnødder, kan også hjælpe med at reducere inflammation og forbedre kognitive funktioner. Nødder er nemme at integrere i din kost som en snack eller tilføjet til salater, yoghurt eller bagværk for at tilføre en ekstra smag og næring. Fede fisk, omega-3 til hjertet. Laks, makrel, sardiner og andre fede fisk er rige kilder til omega-3 fedtsyre, som er essentielle for hjertesundhed, hjernefunktion og inflammation. Disse sunde fedtsyrer kan hjælpe med at sænke blodtrykket, forbedre kolesterolniveauer og reducere risikoen for hjertesygdomme. Omega-3 fedtsyrer er også vigtige for at opretholde sund hud og hårvækst samt støtte øjnes sundhed med alderen. Prøv at inkludere fede fisk 2-3 gange om ugen i din kost for at få mest muligt ud af deres ernæringsmæssige fordele. Avocado, smørmiddel til din skønhed. Avocado er kendt for sit høje indhold af sunde monomættede fedtsyrer, vitamin E og C samt antioxidanter. Disse næringsstoffer arbejder sammen for at fremme sund hud ved at bevare hudens elasticitet, reducere inflammation og beskytte mod UV-stråler. Avocado indeholder også kalium, som er vigtigt for at opretholde en sund væskebalance og understøtte muskel- og nervefunktioner. Spis avocado som en del af dine måltider, blend den i smoothies eller brug den som en erstatning for smør eller mayo i dine opskrifter for at tilføre både smag og sundhed. Tomate, solbeskyttelse fra naturen. Tomate er rige på lykopin, en kraftig antioxidant, der ikke kun giver tomater deres røde farve, men også beskytter huden mod skadelige UV-stråler og frie radikaler. Lykopin har vist sig at kunne forbedre hudens naturlige forsvar mod solskader og reducere risikoen for tidlig ældning af huden. Udover lykopin indeholder tomater også vitamin C, som er vigtig for at fremme collagenproduktionen, der holder huden fast og ungdommelig. Tomater kan nydes friske i salater,
kogt i saucer eller bagt som en sund snack. Grøn te, energi og antioxidant boost. Grøn te er kendt for sit høje indhold af polyfenoler, især en gruppe af antioxidanter kaldet katianer. Disse stoffer har vist sig at have kraftige antiinflammatoriske egenskaber og kan hjælpe med at beskytte cellerne mod skader forårsaget af frie radikaler. Grøn te indeholder også koffein, som kan give en naturlig energiboost uden de uønskede bivirkninger af andre koffeinholdige drikkevarer. Drik grøn te som en del af din daglige rutine for at nyde dens sundhedsmæssige fordele og forbedre din hudens udseende over tid. Søde kartofler, vitaminbombe til hudens ungdommelighed. Søde kartofler er ikke kun en lækker tilføjelse til måltider, de er også fyldt med beta-karoten, en forløber for vitamin Angeles. Beta-karoten er kendt for at have antioxidante egenskaber, der kan hjælpe med at beskytte huden mod solskader og forbedre dens udseende. Udover beta-karoten indeholder søde kartofler også fibre og vitaminer som C og E, som alle bidrager til at fremme sund hud og støtte immunsystemet. Prøv at bage eller dampe søde kartofler som en sund og farverig tilføjelse til dine måltider. Kakao og mørk chokolade, søde godbidder med skønhedsfordel. Mørk chokolade og kakao er ikke kun lækre, de indeholder også flavonoider, som er antioxidanter, der kan hjælpe med at forbedre hudens hydrering, elasticitet og blodgennemstrømning. Flavonoider har vist sig at beskytte huden mod skader forårsaget af UV-stråler og forbedre dens naturlige glød. Vælg mørk chokolade med et højt kakaoindhold, 70% eller mere, for at få mest muligt ud af dens sundhedsmæssige fordele, men nyd den stadig i moderate mængder som en del af en balanceret kost. Hvidløg, sundhed fra jorden. Hvidløg har været anvendt medicinsk i århundreder på grund af dets potente helbredende egenskaber. Det indeholder svovlforbindelser og antioxidanter, der kan hjælpe med at styrke immunsystemet, forbedre kredsløbet og bekæmpe inflammation. Hvidløg har også vist sig at have antibakterielle og antivirale egenskaber, som kan bidrage til at beskytte kroppen mod infektioner og sygdomme. Tilføj hvidløg til dine opskrifter for at forbedre smagen og tilføre sundhedsfordele til dine måltider. Disse superfoods er ikke kun næne, de kan også være nøglen til at opretholde din ungdommelige glød og energi, uanset hvor mange lysår du er på rejsen. Lad os sammen omfavne disse naturlige skatte og skabe et liv fyldt med sundhed og velvære. Sund aldring, en guide til et godt liv i alle aldre. Introduktion. At blive ældre er en uundgåelig og naturlig del af livet. Men hvordan vi navigerer denne proces kan have en enorm indvirkning på vores livskvalitet. At vælge en sådan livsstil kan ikke bare forlænge levetiden men også sikre, at disse årene leves med vitalitet og velvære. Lad ofte stillede spørgsmål udforske, hvordan vi kan opnå dette på forskellige områder af livet. Rigtig ernæring. Ernæring spiller en afgørende rolle i, hvordan vi ældes. Et balanceret kosthold, rig på essentielle næringsstoffer som vitaminer, mineraler og antioxidanter, kan styrke immunforsvaret varet, beskytte mod kroniske sygdomme og forbedre kognitiv funktion. Her er nogle nøgleprincipper. Farverig kosthold, inkludering af et bredt udvalg af farverige frugter og grøntsager kan sikre et tilstrækkeligt indtag af antioxidanter, som bekæmper oxidativt stress og beskytter kroppens celler. Magre proteiner og opretholde et tilstrækkeligt proteinindtag bidrager til at opretholde muskelmasse, som har en tendens til at aftage med alderen. Sunde fedtstoffer og vælge umættede fedtstoffer, som de som findes i olivenolie og FET-fisk som laks, kan have fordeler for hjerte og hjernehelsen. Hydrering og holde sig hydret er afgørende for generel helse og kan hjælpe med kognitiv funktion og fordøjelse. Regelmæssig fysisk aktivitet. Fysisk aktivitet styrker ikke bare muskler og ben, men forbedrer også hjertehelsen, reducerer risikoen for kroniske sygdomme som type 2 diabetes og hjælper med at opretholde en sund vægt. Her er nogle måder at inkorporere fysisk aktivitet i din daglige rutine på. Aerob træning, gæng, svømning og dans er eksempler på aktiviteter, som kommer hjertet og lungene til gode. Styrketræning og bruge vægter eller udføre modstandsøvelser kan bidrage til at bevare muskelmasse og styrke. Fleksibilitet og balance. Øvelser som yoga og tai chi forbedrer ikke bare musklens fleksibilitet, men fremmer også balance og reducerer risikoen for fald. Mental og emotionel helse. At tage vare på mental og emotionel helse er lagt vigtigt for sådan aldring. Her er nogle strategier for at fremme psykologisk velvære. Mindfulness-øvelser, meditation og andre mindfulness-teknikker kan reducere stress og fremme en følelse af indre ro. Opretholde sociale forbindelser
Å etablere og opretholde meningsfulde relationer bidrager til at bekæmpe social isolation og fremmer en følelse af tilhørighed og mening. Kreative aktiviteter. Å engagere sig i kreative hobbyer, som maling, musik eller hagearbejde, kan stimulere hjernen og give glæde. Stresshåndtering. Å lære stressmestringsteknikker, som dybpusting eller yoga, kan forbedre emotionel modstandskraft. Forebyggende helse og helseforvaltning. I tillæg til et sundt kosthold og regelmæssig motion er det afgørende at tage regelmæssige helsekontrollere og iværksætte forebyggende tiltag for at sikre sund aldring. Dette inkluderer legekontrollere, regelmæssige besøg hos helsepersonel for at overvægte blodtryk, kolesterolniveau, øje- og hørselshelse. Vaccination. At holde vaccinationer opdateret kan forhindre smitsomme sygdomme og deres komplikationer. Håndtering af kroniske lidelser. Hvis du har kroniske helsetilstander som diabetes eller højt blodtryk, er det vigtigt at følge behandlingsplanen og tage vare på helsen din som anvist af lægen din ar. Tilpasninger i hjemmemiljøet og sikkerhed. At gøre tilpasninger i hjemmemiljøet kan reducere risikoen for fald og fremme selvstændighed hvert som vi bliver ældre. Nogle forslag inkluderer